There is a tunnel, and machinery inside that tunnel sends beams of energy in a vast circle. The particle accelerator altered the weight of one electron and therefore destroyed our universe and shifted us into the universe that's directly next to it, and therefore things are different in this universe. Det er let at blive overvældet af kosmosets storhed, hvis man tager sig tid til at se godt efter. Videnskaben har kun kradset i overfladen af virkeligheden, og naturens opdagelser er langt mere forbløffende, end nogen kunne have forudset. Der er beviser for fri energi, forenede bevidsthedsfelter, overmenneskelige evner, parallelle virkeligheder og så meget mere, så meget mere, at ingen ville tro, at et barn kunne forstå det hele. Samtidig har et af verdens klogeste børn gjort sig nogle tanker om CERNs evner, og hvordan forskerne har udnyttet dem til at åbne en dør til en anden verden. Hvilke argumenter har det unge geni, og hvordan er det lykkedes maskinen at skabe en ny portal? Vær med, når vi undersøger, hvordan verdens klogeste drengegeni hævdede, at fysikere og Large Hadron Collider skabte en portal. Hvem beder du om at vejlede dig i livet? Vil et barns mening være nok? Nej. Hvad nu, hvis barnet forstår meget mere end dig om, hvad der foregår? Og vi mener ikke, hvad der sker i skolen eller i landet. Tænk universelt. Børns potentiale bør ikke overses. Denne verden er fuld af kloge unge mennesker. Der er eksempler som Malala Yousafzai, der gør et utroligt arbejde og opnår international anerkendelse for deres inspirerende aktiviteter. Som 21-årig arbejdede Elizabeth Nance på Johns Hopkins med at skabe nanopartikler, der kunne trænge ind i hjernevæv. Genialitet har ingen aldersgrænse, og usædvanligt bemærkelsesværdige idéer bliver ofte anerkendt. Der er også børn som Max Laughlin. Max's idé til Large Hadron Collider vakte bekymring blandt eksperter over hele verden. Det unge geni blev primært anerkendt for at tryllebinde verden med sine idéer om, hvordan verden fungerer, og hvordan mennesker tilpasser sig hver ny begivenhed, der opdages i vores univers. Hans seneste overbevisninger er dog ikke simple fakta. De er advarsler. Det lille vidunderbarn har optaget videoer, hvor han beskriver sine påstande og den portal, som CERN-forskerne har åbnet. For dem, der ikke ved det, er han også opfinder, og i en alder af 13 år skabte han en maskine med fri energi. Han demonstrerede denne teknologi og forklarede, hvordan den frie energiapparat kan ændre menneskers levevis over hele planeten. Siden da er han blevet kendt for sine skarpsindige observationer af fascinerende begivenheder i universet. Disse emner vedrører vores virkelighed og det parallelle univers. Nogle af hans hypoteser om vores verden omfatter, hvordan CERN-eksperimenterne truer med at ødelægge vores eksistens og flytte os ind i en parallel virkelighed, der ligner vores egen. Ideen kan ikke anfægtes, fordi det ikke er første gang, forskere ved European Organization for Nuclear Research har udført lignende tests, som udføres med Large Hadron Collider, en maskine, der splitter subatomare partikler. Maskinen bruges til at simulere Big Bang. Ifølge ham kunne eksperimenterne med denne maskine have knust universet og fået menneskeheden til at eksistere i en parallel virkelighed. Max fortsatte med at forklare, at der findes et uendeligt antal paralleluniverser i vores multivers. På samme måde er der et ubegrænset antal af sådanne universer. I hver virkelighed kastes vi ind i et uendeligt antal parallelle virkeligheder. Vi havde en oprindelig tidslinje, sagde han, men med det samme opstod anomalien under eksperimentet. Vi blev katapulteret uendeligt ind i et uendeligt antal parallelle universer. Mens vi taler, træder en virkelighed ind i et andet univers et eller andet sted undervejs. Denne repræsentation af grænseløse universer er vores nuværende virkelighed. Det er sandsynligt, at CERN-forskerne bemærkede denne anomali i rumtidskontinuummet. De gik ind og modificerede disse klassiske begivenheder efter at have opdaget det
og beviste, at virkeligheden ikke er, hvad vi tror, den er. Denne idé understøtter rapporter om, at European Organization for Nuclear Research arbejder på at skabe portaler og foretage ændringer for at forbinde universet. Max fortsatte sit argument med at sige, at disse forestillinger om portaler, der åbner sig ved CERN, indebærer, at vi har andre universer ved siden af os, og relaterede dette til sin idé om Mandela-effekten. Han fortæller også, hvordan partikelacceleratoren ændrede en elektron, splintrede vores virkelighed og transporterede os til en anden. Ifølge Max Laughlin er Large Hadron Collider den enhed, der førte menneskeheden ind i et nyt univers. Den europæiske organisation for kerneforskning byggede verdens kraftigste partikelaccelerator i en 17 km lang tunnel, der skulle huse Large Electron Positron Collider. Det er en cirkulær tunnel, der er mellem 165 og 575 meter dyb nær den franske og schweiziske grænse. Large Hadron Collider er designet til at kollidere to stråler af partikler og derefter studere effekterne. Når kollisionen er fuldført, kan forskerne se atomerne og molekylerne samt de resultater, som fysikken har skabt. Bortset fra Laughlins teori er Large Hadron Collider blevet betragtet som en ødelægger siden Bill Clintons præsidentperiode. Da Large Hadron Collider stadig var i designfasen, forudså mange eksperter, at den ville skabe et sort hul, der ville opsluge vores verden. Disse bekymringer fik Francesco Calogero, atomfysiker ved Roms Universitet og medstifter af Nobels fredspris i 1995, til at udgive en artikel med titlen Could a Laboratory Experiment Destroy Planet Earth? I 2000. Essayet udløste en række endeløse debatter gennem årene. Disse debatter drejede sig om, hvorvidt Large Hadron Collider ville ødelægge vores verden. Artiklen blev diskuteret vidt og bredt og optrådte endda i John Olivers Daily Show i 2009. I episoden interviewede John en fysikprofessor, som sagde, at eksperimentet havde en chance ud af to for at producere et stærkt sort hul, der kunne ødelægge jorden. Ved at interviewe CERN-eksperter, der arbejder på Large Hadron Collider-projektet, validerede John Oliver disse fakta. Forskerne tilbageviste derefter fysikprofessorens påstande og sagde, at Large Hadron Collider ikke var designet til at være en apokalypse-maskine, men til detaljeret videnskabelig forskning. Da Max blev spurgt om Mandela-effekten, sagde han, at han tror, den eksisterer. Mandela-effekten opstår, når et betydeligt antal personer tror, at en bestemt begivenhed fandt sted, selv om den ikke gjorde det, så teorien om det lille geni ser ud til at være ægte. Fiona Broom opfandt udtrykket Mandela-effekten i 2009 og oprettede en hjemmeside for at beskrive sine oplevelser med fænomenet. Broom var til en konference, hvor hun talte med andre om sine erindringer om Nelson Mandelas død i 1984'erne. Selvom den tidligere sydafrikanske præsident ikke døde i fængsel i det årti, gjorde han det i 2013. Men da Broom talte med andre om deres erindringer om Nelson Mandelas død, gik det op for hende, at hun ikke var alene. Flere mennesker huskede også at have set tv-indslaget om hans død, inklusive en tale holdt af hans enke. Broom var overrasket over dette faktum, da mange mennesker huskede den samme hændelse så levende, selvom det aldrig skete. Det ser ud til at være Mandela-effekten, og det understøtter også Max Laughlins hypotese om, at vi lever i en alternativ forlængelse af vores univers. Forskere bruger Large Hadron Collider til at verificere partikelfysikkens teoretiske forudsigelser, især dem, der er relateret til standardmodellen. Selvom denne model kan beskrive stort set alle hændelser i partikelfysikken, er nogle af dem stadig uforklarede. Siden den stod færdig i 2008, har Large Hadron Collider haft to succesfulde kørsler. Den første kørte fra 2010 til 2013, og den anden fra 2015 til 2018.
Hver af disse to kørsler havde sit eget sæt af opdagelser, verdensrekorder og præstationer. Der er dog stadig ubesvarede spørgsmål om mørkt stof. De fleste ting i rummet er normalt usynlige for mennesker, men efter at have påvist tyngdekraften fra mørkt stof, mener eksperter, at det eksisterer. Ifølge forskerne er mørkt stof den usynlige kosmiske struktur, der holder galaksehobe sammen. Vi ved stadig ikke, hvad det er, hvilket gør det til et af de mest spændende mysterier inden for videnskaben. En af grundene til, at Large Hadron Collider blev bygget, var for at finde et svar. Da den blev tændt for første gang i 2010, var fysikerne optimistiske med hensyn til at finde svar, men bortset fra opdagelsen af Higgs-bosonen, så man intet andet. Man håbede, at der ville være mindst én partikel, som kunne forklare sammensætningen af mørkt stof, men der har ikke været andre opdagelser. Partikelacceleratoren blev lukket ned efter sin anden kørsel i 2018 for at forbedre vedligeholdelsen. Den genåbnede den 22. april 2020 efter en treårig periode med reparationer og opgraderinger. Den tredje opstart fandt sted den 5. juli, en dag efter 10-årsdagen for opdagelsen af Higgs-bosonen. En anden vigtig begivenhed fandt sted i januar i år, da CERN-forskere rapporterede om opdagelsen af X-partikler. I betragtning af deres mystiske sammensætning har X-partikler et passende navn. De blev identificeret for første gang blandt milliarder af andre partikler i acceleratorens plasma af kvarker og gluoner. Forskere sporer X-partiklernes fødsel tilbage til et par milliontedele af et sekund efter Big Bang, da kosmos ikke var andet end en suppe af billioner grader varmt plasma fyldt med kvarker og gluoner. Det er elementarpartikler, der afkøles og smelter sammen til de mest stabile protoner og neutroner, vi kender i dag. En forsvindende lille del af kvarkerne og gluonerne går sammen, før de afkøles, og danner en X-partikel, som er meget kortlivet. Forskerne er forundrede over, hvordan elementarpartiklerne interagerer for at generere X-partiklens struktur. Forskere kunne bedre forstå den type partikler, der prydede jordens overflade i universets begyndelse, hvis de kunne finde ud af processen med partikelsammensætning. CERN-forskerne genskabte derefter opdagelsen af sådanne X-partikler ved at skyde positivt ladede blyatomer mod hinanden med høj hastighed. Denne proces får dem til at kollidere og frigive yderligere partikler i et kort udbrud af plasma, der minder om det tidlige univers. Men det var kun den nemme del. Den svære del var at lede efter X-partiklerne blandt 13 milliarder ionkollisioner. Large Hadron Collider vil være i drift indtil 2025 og derefter lukke ned i yderligere 2 år for at give mulighed for yderligere ændringer og nye installationer. Ifølge CERN-forskere ville drømmescenariet være, at LHC til sidst afslørede den mystiske natur af mørkt stof, som udgør det meste af det kendte univers, men som ikke kan observeres direkte med almindelige instrumenter, da korrekte målinger af mørkt stof er vigtige for at forudsige universets udvidelse. Lad os nu høre, hvad du synes om CERN og dets aktiviteter i kommentarerne nedenfor.